Hej. I det her klip skal vi kigge på, hvordan man kan finde videnskabelige tidsskriftartikler om for eksempel stamceller på Infomedia. Hvis du er tilknyttet en uddannelsesinstitution, kan du tilgå Infomedia med dit Unilogin. Så kan du vælge her. Du vil have magasiner. Det er jo nogle tidsskriftartikler, du vil have fat i. Og det kan være, at du gerne vil have noget, der er relativt nyt, men dog mere end inden for de seneste 30 dage. Så går du herned og vælger 12 måneder. Så kan du egentlig bare indtaste 20 år. Så får du her 96 artikler fra magasiner. Så nu, hvis du nu gerne vil have nogle af dem, der er lidt mere videnskabeligt funderet, så kan du gå herud og vælge for eksempel ugeskrift for læger og dagens medicin. Så har du her en masse artikler omkring stamceller. Som du kan printe direkte ud og bruge i din opgave. For eksempel.